Hvordan er det at spille her i KB? Jeg synes, det er sjovt, og at man bliver udfordret. Hvad har du lært? Nu har du spillet her i års tid. Kan du prøve sådan at fortælle, hvad du har lært, siden du kom? Jeg har lært pasninger, og jeg har lært at skyde hårdere, løbe hurtigere, og ja, alt muligt. Du er far til Noel her, der spiller i KB. Hvordan er det? Ja, det er en rigtig god oplevelse. Som søn er han i hvert fald en rigtig god søn. Ikke? Og som fodboldspiller føler jeg, at han er en rigtig dygtig fodboldspiller, der har fået mange af sine ønsker opfyldt i den her klub. Hvordan oplever du miljøet her? Jamen, jeg synes, det er meget trygt miljø. Jeg synes, det er meget lærerigt miljø. Jeg synes, trænerne er meget skolet, de er meget dygtige. Man kan se, at de deltager i mange kurser, og de er meget efteruddannede. Og jeg synes, det afspejler sig igennem hele organisationen, den måde, det er planlagt på, og den måde, alle ting bliver tilrettelagt på. Ikke? Det afsmitter helt ned i børnene, kan man sige. De føler sig meget trygge i den, i det miljø. Ikke? Altså, de bliver omfavnende nærmest, når de kommer. Ikke? De kender alle trænerne, alle trænerne hilser på dem, på trods af, at de måske ikke har den. Ikke? Så kender de med navns nævnelse og råber hej til dem og high five og alle sådan nogle ting. Og det synes kun, det giver et rigtig godt miljø for børnene, synes jeg. Hvor mange gange træner du om ugen? Hvis man også skal tælle kampen med, så er det 6 gange om ugen. Det er ret mange gange, er det ikke det? Jo, men hvis altså om lørdag og søndagen, så hvis der er kampe der, så er det i hvert fald 6 gange om ugen. Og hvordan er det at være far til sådan en lille purk der spiller UT i øjeblikket og fodbold hele tiden? Jamen, det er skønt. Det er skønt, fordi han er glad. Og det er det, der er så vigtigt for os, ikke? Altså, det er også fedt at se, at han er dygtig. Det er rigtig dejligt at kigge på, at han kan de ting, han kan. Og det hold, han spiller på, kan de ting, de kan. Altså, de spiller jo som små voksne stort set, med tanker i alt, hvad de foretager sig. Ikke? Og det er virkelig dejligt at stå og kigge på. Men altså, det er også skønt at se, at de har en god tredje halvleg med godt kammeratskab og ser film om aftenen, når de er på ture og hvad de ellers laver. Vi har været i Tyskland, da jeg lige næsten var startet. Og det var en god tur, fordi der lærte jeg mine holdkammerater at kende. Og vi fik modstand. Det kunne jeg godt lide. Hvordan er det at skulle tage til Tyskland eller Sverige sådan i udlandet og spille kamp? Jeg kan godt lide at rejse, jeg kan godt lide, at man føler sig sådan lidt sej, fordi man er rejser med sit fodboldhold. Og man møder nogle nye hold, som man aldrig har hørt om før. Og jeg kender for eksempel ikke den der by Düsseldorf, som vi skal hen til. Så det var rigtig sjovt. Hvilke tanker giver det jer, og hvilke udfordringer giver det jer, sådan når det hele går så meget op i fodbold, eller siger det dagligt? Jamen, det giver udfordringer i form af logistik. Det er nok de største udfordringer, ikke? Altså, der er nogle logistiske udfordringer, der skal falde i hak. Så der er selvfølgelig noget planlægning hele dagen på, at jeg skal være hjemme på det og det tidspunkt, for at kunne transportere et eller andet sted hen, hvis det er nødvendigt. Men han er også blevet rigtig, rigtig dygtig til at gøre tingene selv. Han er blevet rigtig god til selv at pakke og selv tage herover. Vi er så heldige, at vi bor under 10 minutter til cykeltur herfra i Vanløse. Så han kan godt finde ud af at cykle herover tit, eller tage løbehjulet og komme herover. Og det synes jeg også er rigtig vigtigt for ham, at han lærer på den måde at tage lidt ansvar selv for det liv, der er herover. Fordi det gør ham også mere selvstændig, og det gør ham mere moden og mere voksen til at tage beslutninger. Og det synes jeg også afspejler sig i hans måde at gøre tingene på, selv på en fodboldbane. At han bliver mere overvejende og mere voksen i sin måde at tænke på, i stedet for at han bliver nøsset. Kampen sparkes i gang af Unibet.